Hej alle sammen. Jeg har ikke lavet så mange videoer på det seneste. Jeg ved ikke helt hvorfor. Jeg er ikke så YouTube-agtig mere, men jeg vil bare sige, at nu er jeg tilbage igen, og jeg er på rette spor nu. Jeg vil lave flere spændende videoer. Jeg skal også på et tidspunkt lave en USA's test. Så ja. Og det er bare, hvis jeg vil sige jer, hvorfor jeg ikke lavede videoer. Det er fordi, at jeg sådan har været lidt sådan, ja, jeg skal starte på min skole. Og ja. Så det har taget lidt lang tid, og måske om 3 år, men det kan det være. Men jeg kan sige noget tilbage, og senere på ugen kommer der måske en video.